Så det skete. Hvad så sammen? Velkommen tilbage til endnu video på kanalen her. Endnu en slags lille fodboldvideo, hvor jeg vil snakke generelt bare ren fodbold. Det har jeg faktisk fået sygt god respons på, lige gang jeg har gjort det her på det seneste. Så det er selvfølgelig noget, jeg tænker, jeg bare vil fortsætte med, så længe folk kan lide at se det. Vi skal altså i dag snakke om det meget, meget kedelige resultat, vi desværre fik i går i kampen mod Manchester United. Ja. Det er vel ikke nogen overraskelse, der er nok ikke en eneste af jer, der ikke har hørt om det endnu. Vi tabte altså 4-0. Og jeg føler, jeg har brug for at sætte nogle ord på det, fordi jeg føler, at jeg har hørt nogle ting fra nogle Chelsea-fans, hvor jeg virkelig tænker, der er jeg godt nok uenig. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at komme ud med mine tanker omkring det, og måske se, om der er nogen af jer, der er enige, eller om hvis I i hvert fald er uenige, hvorfor jeg er uenig med det, og hvad I selv har af ting at komme med, osv. Så jeg vil starte med bare lige hurtigt og køre kampen igennem. Jeg ved godt, at det er nemt for mig at sidde og sige som Chelsea-fan, fordi selvfølgelig også skal jeg forsvare mit eget hold og så videre, men jeg tror selv rigtig mange United-fans skal være enige med mig i, at kampens forløb afspejlede sig sgu ikke helt en 4-0, hvis du spørger mig. Det synes jeg er, altså det er sådan en, hvis jeg egentlig slet ikke havde set kampen, og jeg bare havde set, at vi havde tabt 4-0, så havde jeg tænkt, okay, hvad fuck er der sket her? Men efter jeg har set kampen, så altså, tænker man ikke, okay, det var ikke så forfærdeligt, som en 4-0 lyder. Man må selvfølgelig, altså der er ikke mere at komme efter, udover end at sige, at man skal give en kæmpe cadeau til United for at være så kyniske, som de var, og så altså fuldstændig, altså det var bare ren effektivitet op foran. Lige så snart de havde bolden deroppe foran, altså så røg den bare i kassen. Selv til allersidst, hvor Daniel James har den der, hvor han nærmest fuldstændig selv på egen hånd fucker chancen op, alligevel så rammer den Emersons ben og går ind alligevel. Det, så er det også der, man tænker, okay, altså, så går alt par ind for United. Så fair play til det. Altså, der er ikke noget at komme efter der. De havde en gameplan, og den virkede fuldstændig. Så det kan man ikke gøre andet end at tage hatten af for selv som Chelsea-fan. Så det er fair nok. Jeg synes, som kampen skred frem, først og fremmest, så er vi i fuld kontrol indtil 1-0-målet. Vi rammer stolpen med Tammy Abraham først og fremmest. Vi har et par andre gode øjeblikke. Jeg ved i hvert fald, der var et par gange også, hvor bolden blev spillet ind foran, hvor det er meget tæt på, at vi i hvert fald rammer en fri mand inden foran. Generelt så synes jeg, det kører rigtig godt for os indtil, ja, at Sumar, han så laver det mest kluntede straffespark, jeg nok længe har set. Fuldstændig unødvendigt, at han, ja, altså det er jo ikke engang det, han prøver jo ikke engang bevidst at tackle manden. Han er bare kluntet, og det er nærmest det, der gør det endnu værre faktisk, fordi det er ikke sådan en, hvor man bare tænker, at spilleren var helt fri, og Sumar er nødt til at nedlægge ham. Nej, Sumar, han træder bare forkert. Altså, come on. At de så scorer på den chance, fair nok, det er et straffespark, det er godt sparket ind af Rashford oven i købet, selvom Kepa vælger den rigtige vej, så sætter Rashford den højt nok, så det er bare rutineret at lade ham. Men indtil da, så føler jeg, at det er sådan en kamp, hvor man kommer, Chelsea kommer ud med så gode takter, at man tænker, man er nærmest optimistisk omkring det. Altså, jeg sad virkelig og tænkte, okay, der er altså noget, det her er en kamp, vi skal ud og jagte her. Så virkelig, indtil da var det virkelig positivt, og selv efter der, jeg kan ikke huske, om det var før eller efter United scorede til 1-0, men Ross Barkley har den der afslutning, som De Gea, rigtig fin redning, han laver, og så har vi også et skud på overlæggeren af Emerson, og generelt rigtig mange fine chancer, vi skaber. Vi havde faktisk overraskende nemt ved at komme til chancer i dag, synes jeg, som jeg egentlig synes var lidt mærkeligt, fordi både Wan-Bissaka og Maguire var begge to fantastiske i kampen. Så der ved jeg ikke lige helt, hvordan at vi egentlig havde så nemt ved det til tider, men fair nok. Generelt fornuftig kamp der helt ind til første halvleg faktisk, og der selv der sidder jeg og tænker, okay, nu går vi lige ind til pausen, Frank Lampard får lige snakket med spillerne, og så kører vi faktisk bare derfra, hvor vi egentlig slap ud i anden halvleg. Eller det troede man så, fordi så scorer United så i stedet for, fuldstændig nærmest ud af ingenting, Andreas Pereira ud på kanten, lægger bolden ind til Martial, hvor Azpilicueta er på den helt forkerte side af ham. De scorer til 2-0, og så kollapser vi fuldstændig bagefter der. Der går ikke engang, jeg tror det var 90 sekunder, der gik, så går vi op og scorer til 3-0, og efter der, så er det egentlig bare James, der lukker og slukker til 4-0. Så
ren kollaps efter 2-0, og det er også derfor, at jeg siger, at det er derfor, at jeg vil argumentere for, at selvfølgelig afspejler resultatet slet ikke, hvordan kampen forløb sig. Chelsea havde også mest boldbesiddelse, og Chelsea havde flest afslut igen fra rammen. Jeg ved, at det er sådan nogle ligegyldige stats, og det betyder jo ingenting. Altså, det er heller ikke, fordi jeg skal sidde og være en eller anden Chelsea-fan, der sidder og græder og siger, at vi var faktisk det bedste hold. Altså, det er slet ikke det, jeg er ude på her. United var det bedste hold, det var derfor, de vandt. Altså længere er den ikke. Det eneste, jeg prøver at sige her, det er bare, at det er ikke så negativt, som en 4-0 kommer til at lyde. Set med Chelsea-øjne på det i hvert fald. Der er rigtig mange positive ting at tage med fra. Og de positive ting, jeg vil tage med fra, det er nemlig det, jeg vil snakke om lidt mere her. Først og fremmest, hvis man bare skal se det generelt med danske briller, så havde AC, altså Andreas Christensen, en rigtig, rigtig god kamp faktisk. Første halvleg var han fuldstændig fejlfri. Igen, det eneste mål, vi lukkede ind i den halvleg, det er fordi Schumacher, han laver straffespark. Christensen var virkelig, virkelig sikker på bolden. Han havde altid nemt ved at finde en mand at aflevere til. Og så var han generelt, han var hurtig, og han var stærk, og han fyldte meget ned i forsvaret. Så det var rigtig positivt at se. Og det er slet ikke ham, man kan klandre for, at vi lukker 4 mål ind, synes jeg personligt. Og det er ikke bare fordi, jeg er dansker. En anden positiv ting, det er vores presspil faktisk, specielt i første halvleg. Hvis man bare kigger, jeg vil ønske, at jeg kunne bruge nogle highlights fra kampen her, hvor ligesom jeg kunne stå ligesom eksperterne inde i studiet og sige, her har vi lige det her øjeblik, og så står man der og highlighter spillerne. Jeg tror i øvrigt, jeg vil være bedre end Mads Tim til det. Og så står man rigtig der i ved og viser, hvordan det kampen er. Altså at vise alle sine pointer. Det synes jeg kunne være pissefedt, men det kan jeg desværre ikke. Men hvis man selv går ind og ser kampen igen, og man ser, hvordan vi pressede, specielt som sagt lige i starten af kampen, hvordan Mason Mount og Tammy Abraham generelt, de to faktisk løb virkelig, virkelig meget og sørgede altid for, at der var pres på boldholderen. Det var virkelig positivt at se, at man kunne godt tage, at det stressede United også. Så lige på det punkt, der har Frank Lampard i hvert fald gjort noget rigtigt, hvis det selvfølgelig var det, der var gameplanen. Det kan det næsten kun have været. Igen, vi er chanceskabende. Vi har skud både på stolpe, overlægger, Ross Barkley har den afslutning, og igen alle de andre øjeblikke, vi har, hvor vi egentlig kommer fint til nogle chancer, at vi så ikke sparker med ind, den anden side af sagen, men chancer, vi kan skabe chancerne, og man kan sige, så langt, så godt. Det ville jo noget andet, noget, hvis vi havde tabt 4-0, og vi ikke skabte en skid, så kunne man sige, okay, hvad fuck skal der ske nu? Man kan det mindste sige til næste kamp, okay, vi skal fortsætte det spil, vi skal i hvert fald, det offensive spil skal vi fortsætte, vi skal bare lige sørge for at få bolden over, stregen os. Det er selvfølgelig det handler om. En anden ting, der også var positivt ved kampen, synes jeg, det var, at vi fik så mange unge spillere at se fra start af endda. Igen, hvis vi bare lige kører igennem det. Vi har AC og Suman nede i forsvaret, 2 unge spillere der. Vi har, vi har Mason Mount, vi har Ross Barkley, og så har vi også Tammy Abraham oppe foran. Så det er altså en masse unge spillere her. Det er ikke ligesom, som det plejede at være tilbage i tiden med Chelsea, at hvis man var heldig, så fik man en ung spiller at se sådan 10 minutter, når der var 10 minutter tilbage i kampen. Her der har vi altså, hvor mange var det igen, vi kom op på? Var det 5 unge spillere fra start, vi havde? Jeg ved selvfølgelig godt, at Ross Barkley og Kutsuma og Andreas Christensen er trods alt nogle spillere, der har spillet sig ind på holdet før. Man kan sige, hvis man sådan taler rigtig sådan ungdomsspillere, så er det selvfølgelig Tammy Abraham og Mason Mount, men stadig det er virkelig, virkelig positivt. Og en anden ting, hvis vi fortsætter i samme boldgade med sådan rent spillermæssigt, så mangler vi stadig rigtig mange skadede spillere. Vi mangler vores bedste forsvarsspiller, Rüdiger, og det er virkelig væsentligt faktisk, fordi vi lukker 4 mål ind, og man står og tænker, nej, Kutsuma, han ligner en spiller, der ikke er god nok. I hvert fald i den kamp, selvfølgelig skal man give ham tid, og man skal aldrig nogensinde drage så forhastede konklusioner efter bare én kamp. Så selvfølgelig skal han have tid, men der er ikke nogen tvivl om, at Rüdiger er klart vores bedste forsvarsspiller, og han vil jo gå ind i stedet for f.eks. en Kutsuma og fuldstændig forstærke det, så det er virkelig positivt. Vi mangler Kante, han kom ind til aller sidst i kampen, lige for at få nogle minutter, lige for at få opbygget lidt fitness igen. Det bliver rigtig dejligt at få ham tilbage. Klart en af de bedste spillere i Premier League overhovedet. Så har vi Callum Hudson-Odoi og Ruben Loftus-Cheek, unge spillere endnu en gang, men som har bevist, specielt i sidste sæson, at de har en plads at spille for på det her hold her. Både Hudson-Odoi og Loftus-Cheek var virkelig, virkelig, virkelig vigtige spillere for os i løbet af sidste sæson, inden de selvfølgelig blev skadet. Og så har vi altså også Reece James, højreback, som jeg mener er næsten på vej tilbage. Der skulle ikke være så lang tid i hvert fald, før at han er helt på toppen igen. Så igen, masse unge spillere, eller ikke, hvad hedder det, ikke unge spillere, en masse skadede spillere, vi mangler, som helt klart vil gå ind og forstærke holdet. Så
det er også fint. Og en sidste ting, en sidste positiv ting, det er, at når alt kommer til alt, så er der ingen skam i at tabe til United på Old Trafford. Det er en kamp, som ikke er altså unormal at tabe i løbet af en sæson. Jeg ved selvfølgelig godt, at man siger, okay, United, det er ikke fordi, at det måske er det stærkeste af top 6 holdene, men stadigvæk at tabe til Old Trafford. Altså, selvfølgelig er det en snitter at tabe 4-0. Det er aldrig godkendt, men man kan heller ikke, altså, man kan ikke tillade sig at være så slået ud over et nederlag på Old Trafford. Så vil jeg gerne lige vide til nogle negative ting. Jeg har lige nogle få punkter igen her, og det er altså først og fremmest, vi har været inde på ham, Kutsuma, slet ikke god nok, efter hvad vi har set i den her kamp her. Igen, selvfølgelig skal han have chancer, selvfølgelig skal han have tid. Jeg kunne aldrig sidde og drømme om at sidde her og fuldstændig, altså, bare ødelægge min egen spiller, eller min egen spiller, men altså en spiller, der spiller for mit hold, bare fordi han har en dårlig kamp. Det er simpelthen for langt ude. Men der er ikke nogen tvivl, at vi kan konstatere, at Sumar, han i den her kamp, viste han langt under det niveau, man skal forvente af en Premier League forsvarsspiller og en Premier League forsvarsspiller for en klub, der gerne vil spille om Champions League fodbold. Han har først og fremmest, han giver det der dumme straffespark væk efter en periode, hvor vi sidder fuldstændig på det, og så er han også, han har faktisk den der, hvor han afleverer bolden lige fødderne på Martial. Jeg ved godt, han var presset, men det er stadig meget urutineret og meget heldigt for os, at Martial ikke sparker den ind allerede der, for så kunne det måske have været et endnu værre resultat for os. Anden negativ ting, det er, at vi skal afslutte vores chancer. Absolut ingen tvivl om det. Den skal bare sidde der. Igen, det er ikke fordi, at altså, der er ikke en eneste chance i dag, hvor jeg virkelig sådan tænker, wow, det er en kæmpe afbrænder nødvendigvis. Men det er uheldigt, de aktioner, vi har op foran. Det skal der arbejdes på, men igen, det er sådan en ting, man også siger, okay, vi er nået så langt, at vi det mindste har chancerne. Nu skal vi bare lade os sparke mænd. Men det er så også virkelig afgørende, at vi rent faktisk kan sparke vores chancer, fordi ellers så vinder vi ikke rigtig nogen kampe. En anden ting, det er, at vi bliver straffet alt for let på omstillinger. Vores defensiv ser stadig meget shaky ud. Det var det, der var problemet for os meget i store dele af sidste sæson, og virkelig også i preseason har vi set, at vores forsvar har været utroligt shaky. I dag, som sagt, vi bliver straffet alt for let på omstillinger. Det er selvfølgelig klart, at United er et virkelig godt omstillingshold, men der skal vi være meget, meget skarpere, og det er noget, som vi hurtigt skal have fikset, fordi jeg er sikker på, at alle de hold, der skal møde os i fremtiden, de sidder og ser den her kamp og tænker, okay, der er noget, vi kan ramme Chelsea på der. Så det er rigtig vigtigt, at det er et problem, vi får fikset sådan der. Den anden ting, det er, har Azpilicueta den rigtige rolle? Fordi han spiller højre bak, ja, men han spiller, altså, hvad jeg kunne forstå på det, Azpilicueta har først og fremmest fået rigtig meget negativt imod sig efter kampen her. Og jeg kan godt forstå det, fordi man kigger på alle tre mål, de scorer faktisk i anden halvleg, og tænker et eller andet sted, at Azpilicueta, han ser sgu ikke så godt ud i samtlige situationer. Han er bag Martial der, hvor de scorer, og han kan ikke følge med på hverken Daniel James eller på, hvem er det, Rashford, til både henholdsvis 3- og 4-0 målet. Selvfølgelig så er det klart, at man så tænker, okay, så er det nok Azpilicueta, der er noget galt med. Men man kan så også se i løbet af kampen, at det er ret tydeligt, at Frank Lampard's gameplan er at smide Azpilicueta frem. Azpilicueta skal med frem. Og det er derfor, jeg så tænker, jamen, hvis det er så nemt at faktisk straffe os på det, er det så virkelig den, er det enten den, altså, er det ham, der skal spille den position, eller skal han bare have en anden rolle i truppen? Fordi vi har for eksempel sådan som Reece James, der kan lidt mere af det der at gå fremad og samtidig track back. Azpilicueta er jo kendt for at være verdens hurtigste back. Så lige på det punkt er jeg virkelig skeptisk og jeg glæder mig virkelig til at se, hvordan Frank Lampard håndterer det her problem her. Mentalt, spillemæssigt, der kollapser vi fuldstændig efter 200-målet. Endnu en negativ point, vil jeg have med. Altså, det er der ikke nogen undskyldning for. Altså, jeg ved godt, at det er selvfølgelig ærgerligt, at man føler, at man har været med i kampen, selvom man har været bag 1-0, og så kommer sådan en 2-0-mål der, og så er hele moralen bare ødelagt. Men jeg synes stadig virkelig, at det er sgu ikke godt nok, at man så kollapser på den måde, som vi gjorde, at vi endda lukker et mål til 3-0 ind lige efter. Det må ikke ske, og det gjorde det, desværre.
Det skal der også fikses op på moralen. Jeg ved godt, at sådan er det i fodbold. Det er klart, at så tænker man, nej, nah, fuck, vi har alligevel tabt kampen, og så bliver det sådan noget, ja, halvsnallet i ved bold. Og sådan er det. Det er fair nok. Det er egentlig bare en punkt, jeg lige vil tage med, fordi jeg synes, det er vigtigt at understrege, at vi har et kæmpe kollaps, og det er selvfølgelig et problem, der også skal løses, uden tvivl. Sidste negative point, jeg har med, det er, hvem er vores primære angriber? Fordi Tammy Abraham synes jeg gjorde det fornuftigt i dag. Det er ikke sådan, hvor jeg sidder bag og tænker, fuck ham der, han kommer aldrig til at spille for os igen, han var elendig, han var skrald, vi skal aldrig nogensinde se ham i en teltrøje mere. Overhovedet ikke der, vi er. Selvfølgelig viste han ikke nok til at imponere selv, altså til det, hvad kan man sige, point, hvor jeg er overbevist om, at han skal være vores main man. Der er stadig rigtig lang vej endnu. Men han viste takter, gode takter, positive takter. Ærgerligt, han ikke scorede til 1-0 allerede kort ind i kampen. Altså, jeg ville så gerne have set, hvilken kamp det kunne have blevet, hvis den var gået ind. Og igen, hvad det havde gjort for Tammy Abrahams, hvad kan man sige, selvtillid. Sådan er det. Det er igen ønsketænkning, og det kan man ikke bruge til særlig meget i fodbold. Faktisk overhovedet slet ingen. At the end of the day, så tabte vi 4-0. Det er det, der betyder noget. Men så kunne det selvfølgelig være fedt, som sagt, lige at se Tammy Abraham score på den måde. Men det er også igen det. Det efterlader mig så med det spørgsmål. Er det ham, der skal gøre det? Eller skal han have mere tid? Har vi brug for, at han skal nå at udvikle sig nu? Skal vi acceptere, at vores nummer 9, som han bogstaveligt talt er for os, faktisk ikke, måske knap nok kan score 10 mål på en Premier League-sæson? Det tror jeg jo nok, han skal gøre. Men det er så også det absolut minimum, du skal forvente af en. Du skal måske endda på 15-20 mål, hvis du skal være med helt der, hvor det er sjovt. Og det ser jeg ikke Tammy Abraham gøre. Det ser jeg heller ikke Giroud gøre. Og det ser jeg heller ikke Batshuayi gøre. Så det er et kæmpe problem for os. Skal det være sådan, at de splitter målene mellem sig, så vi har, altså hele tiden vi kan rotere mellem dem, og bare så længe, at den ene scorer et mål her, der er den anden scorer et mål der, her og så videre. Kæmpe spørgsmålstegn for mit vedkommende. Det er noget af det, jeg virkelig synes, der lige mangler på det hold her, det er den der stjerneangriber der. Og fordi lige nu så sidder jeg med den følelse af, at jeg ved sgu ikke rigtig, hvem det skulle være. Så det skal der selvfølgelig arbejdes på. Ellers, det var sådan set lige alle de punkter, jeg havde. Jeg synes også, hvis jeg bare lige må komme med en ting til, synes det var mega irriterende, at Frank Lampard vælger at skifte Ross Barkley ud, i stedet for, hvem er det nu, han sætter ind? Pulisic selvfølgelig, i øvrigt. Og sådan, hvis man skal lige nævne en positiv ting mere, positivt at få ham at se igen. Hvorfor hiver han Ross Barkley ud? For jeg synes faktisk, at Ross Barkley var vores mest kreative spiller i dag. Det kan godt være, at han ikke havde en vanvittig god kamp, men han skabte ting, og han var der, og han var aktiv. Og det synes jeg ikke, sådan en som Mason Mount, eller for den sags skyld Pedro var. Pedro var også rimelig aktiv, men han var så bare ikke lige så god som Barkley, efter min mening. Mason Mount, kunne man godt se, havde mange nerver på. Spillede ikke en forfærdelig kamp, men jeg synes godt nok, der var til tider, hvor han fadede fuldstændig ud, og det er derfor, jeg synes, det er ærgerligt, at vi ikke skifter Pulisic ind der i stedet for. Måske Lampard har haft en anden plan. Igen, jeg kan ikke sidde her og lege ekspert, fordi det er Lampard, der træner. Det er ham, der bliver betalt for at træne Chelsea fuldtidsjob, som sit fuldtidsjob. Det er mig, der sidder og snakker om Chelsea som mit deltidsjob. Så det er nok ham, der har mest forstand på det, skal I se. I øvrigt, så synes jeg, det er virkelig fedt at høre Frank Lampard tale efter kampene. Fordi mange gange med Conte og Sarri, så har det været sådan lidt... Ikke fordi, igen, jeg har absolut ingenting mod hverken Conte eller Sarri. Jeg elsker dem begge to virkelig, virkelig højt. Specielt Conte. Absolut en af mine yndlingstrænere for all time i Chelsea. Men der var meget det her med pressekonferencer og så videre. Mourinho for den sags skyld. Og generelt interviews efter kampen, hvor... Ja, jeg følte, det blev meget sådan, I ved, det der klassiske manager-snak. Jeg synes, det, jeg har set fra Frank Lampard indtil videre, det er sindssygt meget ærlighed, og altså, man føler sig som Chelsea-fan, at okay, det her, det er en mand, der har styr på, hvad han laver, og det skal nok komme til at gå godt. Derfor er jeg også, på trods af det kæmpe store nederlag, og virkelig skidt start på sæsonen, så er jeg stadig fortrøstningsfuld. Jeg er stadig sikker på, at vi nok skal få en okay sæson. Jeg er sikker på, at vi nok skal slutte i top 6. Jeg er sikker på, at lige snart Frank Lampard får styr på tropperne og virkelig får sat sig igennem og sørget for, at der er styr på det hele. Og vi selvfølgelig får løst de få problemer, få meget store problemer, vi har. Så er jeg sikker på, at det nok skal gå det hele in the end. Så ja, det var altså det for den her video her. Lad mig høre, hvad I synes om det endnu en gang. Jeg kan se, jeg har optaget i sådan forholdsvis lang tid. Jeg har tænkt, at det her det var sådan en video, jeg lige ville optage sådan
5-10 minutters tid, og så kunne vi gå videre. Men nej, det blev faktisk en, ja, 20 minutters lang video. Men til jer, der elsker at sidde og se sådan noget her, værsgo, nyd det. Lad mig høre, hvad jeg synes om det. Jeg ved selvfølgelig godt, at jeg har lavet de her vis, eller ikke de her videoer, men sådan nogle slags videoer for, hvor jeg bare generelt taler om fodbold, specifikt Chelsea, som der er blevet taget virkelig godt imod. Hvad med sådan noget her, hvor jeg sidder og snakker om kampen, efter kampen? Er det noget, jeg synes, der er fedt? Skal der gøre mere af det? Lad mig høre, hvad jeg synes om det i hvert fald. Ikke fordi, altså, det er ikke fordi, jeg skal sidde og gøre efter hver eneste kamp, bare mig, der sidder og snakker 20 minutter om kampen. Det er selvfølgelig ikke, fordi det er det, det skal ende ud i. Men lige specielt efter sådan en kamp i dag, så føler jeg bare, at jeg havde brug for at komme ud med alle de her frustrationer her, og generelt bare mine tanker omkring det. Så en gang imellem, så kunne det jo være, at jeg lige tænkte, ah, det var sgu lige, det kunne jeg godt have behov for at lave i dag, det kunne være fedt at lave i dag. Så lad mig endelig høre, som sagt, hvad I synes om det her, i den her video her, om det er fint, er længden god. Altså, er det spændende nok at høre? Er der noget, jeg skal gøre anderledes? Har I nogle spørgsmål eventuelt? Så lad mig endelig høre det. Helt ærligt, hvis I synes, det er fedt, så lad mig endelig høre det nede i kommentaren. Det kunne være super fedt at høre jeres feedback på det generelt, hvad I har i idéer osv. Og ikke mindst, hvis I nød videoen, så må I endelig ikke glemme at gå ned og smide et like på videoen. Hvis I endnu ikke er subscribet på kanalen, så er der en lille rød knap under videoen her, hvor der står abonner. Med store bogstaver, mener jeg, der gør det. Det kan jeg sgu ikke huske. Nevertheless, hvis I ikke er subscribed endnu, så glem endelig ikke at gå ned og gøre det. Det vil jeg sætte utrolig stor pris på. Igen, udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen. Og vi ses.